Hej. Jeg vil gerne have lov at guide dig igennem en stille og rolig afbalancering eller en indre vandring igennem din krop i denne for os mennesker så svære tid. Så giv dig selv lov til at finde et sted, hvor du kan sidde eller ligge og være uforstyrret det næste kvarters tid. Stille og roligt indstil din krop, dit sjæl og dit sind på at slappe af og give dig plads til at være med det, du oplever. Giv dig plads til at lytte til den pulsering, der er i din krop og den resonans, som din krop bevæger sig ud i universet med. Så dybe, blide, afspændende vejrtrækninger. Træk vejret ind gennem mund og næse. Hold vejret. Og pust langsomt ud. Det kan være, at du i en kort periode har lyst til at lave vejrtrækning, således at du trækker vejret ind på 4. 2, 3, 4. Holder vejret på 4, 2, 3, 4, og puster ud. 2, 3, 4. Så lad din rytme være din egen i et kort stykke tid. Bare lyt. Lyt til dig selv. Trækker vejret ind. Bringer ny nærende energi ind i din krop. Holder vejret ved at lade vejret. Lad energien bevæge sig rundt. Ånder ud og slipper det, der kan slippes. Lad så din næste vejrtrækning blidt og blødt bevæge sig hele vejen ned igennem din krop, ned dine fødder og dine tæer. Mærke, at der dernede under dine trædepuder er sådan et fint energipunkt, som forbinder dig med moder jord. Bare mærke afspænding og afslapning i fødderne, tæerne og din forbindelse til moder jord. Og lad så din næste vejrtrækning lige så blidt og blødt bevæge sig ned i dine ankler og dine skinneben. På inderside og yderside, forside og bagside, bare mærke, hvordan du spinder af i dine skinneben og dine ankler. Og fra skinnebenene til anklerne ud i fødderne og tæerne og helt ned i moder jord. Bare trække vejret. Bare være med det, der er. Og din næste vejrtrækning bevæger du ned dine knæ og dine lår. Mærker, hvordan dine lår og dine knæ spænder af, bliver lange og tunge. Der er masser af plads. Der er gamle spændinger, der slipper. Der er bekymringer, der slipper. Og du ånder det hele videre ned igennem dine skinneben, ned dine ankler, fødder og tæer. Og ud i moder jords energi. Og så gør du din bevidsthed opmærksom på, at når du trækker vejret ind, så bringer du din egen energi tilbage til dig. Den har været nede i moder jord, den er renset, og den er helet.
Træk så vejret dybt ind. Ned og i omkring dine hofter og dit bækken. Dit korsben og din lænd. Og så mærk den tyngde, som det giver i og omkring korsbenet, læg bækkenet. Afspænding af bekymringer og fastlåste energier, som bliver åndet videre ned igennem dine lår, knæ, skinneben, ankler, fødder og tæer. Mærk den her tyngde, der er i begge dine ben. Balancen mellem venstre og højre. Balancen i din krop. Bare mærke din vejrtrækning. Fortsæt nu din vejrtrækning, så den omslutter hele din ryg og hele din bagside. Dybe, afspændende vejrtrækninger. Hele vejen ned langs ryggen. Bækkenet. Lårene, knæene, skinnebenene, anklerne, fødderne og tæerne. Og så mærk, hvor støttet du er. Mærk, hvor støttet du er i din ryg. Hele din bagside. Og du er den, der støtter dig. Træk så vejret dybt. Og mærk, hvordan dine skuldre og dine overarme spænder af. Og der bliver plads. Skulderbladene kommer ned på bagsiden af ryggen. Og din vejrtrækning bliver let og ubesværet, så din brystkasse hæver sig og sænker sig. I en blid, blød rytme. Træk vejret dybt. Slappe af og giv dig god tid. Der er ikke noget, du skal. Andet end at lytte til din krop. Lytte til den indre ro i dig. Mærke, hvordan du spænder fuldstændig af. Skuldre, nakke, ryg, hofter, bækken, lår, knæ, skinneben, ankler, fødder og tæer. Bare trække vejret. Og være tung og afslappet. Tung og afslappet. Og lad nu din næste vejrtrækning bevæge sig ud i dine overarme og dine albuer. Måske er der en spænding et eller andet sted i dine overarme og dine albuer. Så lad vejrtrækningens energi bevæg sig derhen. Bare mærke, hvordan du bliver tung og afspændt. Afslappet skuldre, overarme, albuer, skulderblade, ryg, bækken, lår, knæ, skinneben, ankler, fødder og tæer og helt ned i din forbindelse i moder jord. Og så træk vejret igen dybt. Og mærk, hvordan dine underarme og håndled spænder fuldstændig af. Slapper af og bliver tunge. Det kan være, at du har lyst til at lade din ene eller den anden hånd placere et eller andet sted på din krop, hvor det føles rart. Så er det det, du gør. Bare lyt. Hvad siger din krop dig? Hvad har du behov for lige nu? Det her med at lytte, det er så vigtigt i denne tid. Lyt efter i dig. Og så mærk, at du får samlet dig fra dine håndled op igennem armene, op i skuldrene, nakken, ned langs ryggen, hofter, ben, fødder og tæer. Så mærk til sidst og igen din vejrtrækning. Ned i dine håndflader, håndrødder og ud i fingrene.
Mærk, hvordan hænderne og fingrene spænder fuldstændig af. Det kan være, at de har lyst til at strække sig, samle sig, strække sig, samle sig. Bare mærk, hvordan dine hænder og dine fingre spænder af og slapper af. Og energien bevæger sig op igennem dine arme, ned langs din ryg, videre ned i dine hofter, ned i lårene, knæene, skinneben, ankler, fødderne, så ned i moderjord og samler hele dig. Hvad så fokus på din forside? Mærk din brystkasse, der hæver sig, når du bringer ny og nærende, renset energi ind. Og sænker sig, når du puster ud. Den her blide rytme i din krop, som er styret af din reptilhjerne, af din overlevelse, af det dybeste sted i dig, trækker vejret ind, bringer ny og livgivende energi ind, ånder ud og giver slip. Mærk, hvordan hele din krop tåspidser og fingerspidser op gennem arme og ben, samler hele kroppen. Brystet hæver sig og sænker sig. Der er en blid rytme i hver eneste muskel, knogle, organ, bindevæv. Der er i din krop, der gør, at du er lige netop det her unikke væsen, du er. Og at du gør en forskel ved bare at være dig. Så det at være, at trække vejret og vide, at vi bringer energi til os selv og til universet. Det er det optimale i denne tid. Træk nu vejret dybt igen, og så mærk, hvordan din hals, din nakke og dit hoved spænder fuldstændig af. Alle musklerne i dit ansigt bliver afspændte og afslappede. Det kan være, at du kan forestille dig, at du lige griber fat i dine hårrødder, og så løfter du hovedet en lille bitte smule. Du kan mærke, at du bliver dejlig lang. Dejlig lang i ryggen og rygsøjlen. Og alle dine vitale organer, de får måske en lille bitte smule mere plads. Plads til at være, plads til at transformere, plads til at nære og bringe energi rundt til lige netop din organisme. Og så mærk, hvordan du samler hele dig i en fin, ny energi. Fuldstændig afslappet fra inderst til yderst og fra yderst til inderst. Fra øverst til nederst og fra nederst til øverst. Bare mærke den ro, der er inde i dig. Og anerkend dig selv for, at du har givet dig selv et kvarters pause. Pause til bare at være til stede. At lytte til din krop. At lytte til din pulseren og din rytme. Og forbered dig så på, at lige så stille og roligt at vende din opmærksomhed tilbage til lige netop der, hvor du er. Tak dig selv. Tak dig selv, fordi du har taget en pause. Tak, fordi du er dig. Og tak, fordi du lytter til dig selv.